poeten og lille mor, og det var jo meget med også med Henning Moritsen, og han var jo en dejlig skuespiller, og det var en skøn tid. Og så med Balling som instruktør, og det var jo ikke dårligt. Kom de noget til? Ja, det var halen. Den knækkede. Det var den første danske farvefilm. Og det var vi jo meget optaget af. Og det gjorde jo også, at de der kjoler, man skulle have på, de skulle være så fine og sådan noget. Og jeg havde også fået, vi havde jo en dejlig dame derude, der hed Inger Bjarne, og hun havde lavet nydeligt tøj. Men så skulle jeg komme ind i en eller anden edderflot kjole, og så spurgte jeg, om Holger Blom måtte lave den. Og det fik jeg så lov til, at han lavede, og han var jo fantastisk. Og lavede jo de skønneste kjoler, man kunne ønske sig. Der er noget, jeg må sige dig. Ja. Jeg elsker også dig.